Jeg synes du om, at nogle elever er nødt til at droppe deres fritidsaktiviteter for at gå i skole? Det synes jeg, det er rigtig træls. Hvorfor synes du det? Jeg tror, at den nye skolereform påvirker mine børn i en positiv retning. Der er en god vekselvirkning mellem, at de laver noget fysisk og noget teoretisk. På mange måder, så synes jeg nok, at ulemperne de har fyldt mere end fordelene. Jeg synes, det er en fordel, at tingene får lov til at hænge bedre sammen, at der er en helhed. Ja, I skal være til kl. 3. Altså det har I meget, meget svært ved at holde til. Og det er virkelig en daglig udfordring at holde jer i gang der og være motiveret og være friske, fordi jeres hjerner begynder simpelthen rent fysiologisk, neurologisk at stå af. I kan simpelthen ikke holde til det. Fordelen det er, at børnene de bliver dygtigere. Det er jeg sikker på kommer til at ske. Dels fordi man er blevet endnu mere ambitiøs og endnu mere skarp på, hvad er det, I faktisk skal lære, uanset om I går i første, eller i tredje, eller i 8. klasse. Det tror jeg, man bliver dygtigere af at gå i en skole, hvor man kan sige skolereform, eller hvis du havde gået i en skole, der ikke havde det. Så jeg tror, at eleverne bliver dygtigere, og det er jo noget af det, vi skal leve af i Danmark, at de bliver så dygtige, så når jeg bliver en gammel mand, så tjener I så mange penge tilbage til landet, så man har råd til at passe på de ældre, eller de svage, eller de syge, eller børnene, ikke også? Så det er en